Angst for højder er et meget almindeligt problem. Det kan være angst for højder i alle mulige sammenhænge. Det kan være helt nede på det helt lavpraktiske niveau, at man er bange for at gå højt op på en stige eller op ad en trappe. Det kan være nogle bestemte trapper, for eksempel vindeltrapper, trapper, hvor man sådan ligesom kan se igennem trinene. Det kan være nogle bestemte trapper, som mangler gelænder, eller der kommer op i tårne. Det kan også være angst for højder i forbindelse med broer eller andre ting. Angst for højder kan være virkelig mange forskellige ting, og jeg har efterhånden hørt mange forskellige beskrive om, hvornår de oplever angst for højder af forskellige art. Og det, der sker, er jo tit, at man begynder at svede i hænder eller under armene eller på hele kroppen. Man oplever, at man trækker vejret hurtigere, hjertet slår hurtigere, man får måske spændinger rundt omkring i kroppen. Og det er alt sammen sunde tegn. Det lyder måske mærkeligt, men det er faktisk tegn på, at din krop er i stand til at vise frygt. Fordi hjernen bedømmer simpelthen situationen til at være farlig. Og når den bedømmer noget til at være farligt, så er det jo meningen, at du skal se at komme væk. Så hele ideen med at skabe frygt, når der er noget, der er truende, giver rigtig, rigtig god mening. Din hjerne sørger for at beskytte dig. Uheldigvis så er der altså opstået den her misforståelse. Så en fobi for højder, den her angst, er overdreven. Det vil sige, at den passer ikke med det, der rent faktisk sker. Så det er ikke en trussel på det niveau, som man oplever. Men det betyder også, at det kan ændres. Fordi hvis det nu faktisk var farligt, så var der ingen grund til at ændre noget som helst, og så vil alle jo også have den her angst. Hvis man falder ned, så vil man jo opleve angst eller reel frygt. Det giver rigtig god mening. Så det er mere tankerne om det, som faktisk får lov til at spinde afsted med en. Så det vil sige, at vi skal ikke ændre på, hvad du tænker. Vi skal ændre på, hvordan det føles at tænke de her ting. Og det er derfor, den her metakognitive hypnoterapi, som jeg laver, giver rigtig god mening. For du behøver ikke fortælle mig, at det ikke er farligt, de her situationer, du er i. Det er irrationelt, og det ved du godt, og du sidder sikkert også og forsøger at overbevise dig selv om, at det ikke er farligt. Der kører sikkert sådan en selvsnak, der siger, men jeg ved godt, det ikke er farligt, men alligevel så reagerer kroppen. Det er præcis sådan, at en angst eller en fobi er, at det er bare ligesom nede på følelsesplanet. Så vi skal ændre på den her misforståelse. Og det kan vi gøre med hypnose. Når du lever dig meget kraftigt ind i noget hypnose, så føles det virkeligt. Men bare roligt, du skal ikke føle det så virkeligt, at det bliver ubehageligt. Tværtimod, så skal vi samtidig sørge for, at du har det godt. Fordi det kan hypnose også give en fuldstændig fantastisk dejlig afslappelse. Og når vi kombinerer de to ting, at du er dejligt afslappet, og samtidig oplever din hjerne det, som om, at du også er i nogle af de her situationer her, så opløser den simpelthen den her misforståelse, og du vil opleve det som, det føles helt anderledes nu. De her tanker om det føles helt anderledes, og når du kommer ud i virkeligheden, så vil virkeligheden også føles anderledes. Det er det fantastiske ved, at vi kan tage det med ud, fordi det føles så virkeligt. Jeg har oplevet mange, der ikke rigtig tror på, at de kan ændres. De tror på, at de har fået en angst for højder på et tidspunkt, men af en eller anden grund, så tror man ikke, at det kan ændres. Så jeg har haft klienter, der har haft angst for højder i mange, mange år. Jeg synes jo ikke, at du skal tøve et eneste øjeblik, hvis du gerne vil af med din angst for højder, fordi jeg vil gætte på, at det forhindrer dig i at være rigtig mange steder, ting du gerne vil opleve. Fordi frygten, den er designet til at få dig til at undgå det, så undgår man selvfølgelig alle de her situationer, hvor angsten bliver trigget. Det giver rigtig god mening, men jeg lover dig, at man kan så ændre på en angst for højder. Så tøv ikke, sørg for at bestille en tid, for eksempel ved mig, jeg lover, at jeg vil gøre alt, hvad jeg kan for at hjælpe dig. Så kan du få ændret, måske helt fjernet enhver form for angst for højder.